Så uploader serveren, lukker om 25 minutter. Jeg sidder og fandt en staver, fordi jeg er så klog på de skills. Det vil jeg flytte mit Battle Cruiser tilbage der til det der 05 system. Det flyver i baggrunden her, det er ikke så godt på min computer. Jeg leder efter den der Medium Shield. Medium Shield Extender Tech 2. Kan jeg få efter en dag og 12 timer. Jeg leder efter det her Skills Seat Upgrades. Den sidder hernede. Men der er jo meningen, skal være et miniskib. Vi skal lige tilbage med fittings. Der er en minelaser, der er taget fra. Så og det der, som prøver at putte noget andet fra, det mener som mit. Altså man kan tage tingene fra der på, når de sidder, så kan man tage den der hull repair og den der armor repair, tage den fra. Men serveren lukker om 20 minutter nu. Så kigger jeg efter den der sealed upgrade, der 4. Den her medium shield extend, der kunne meget godt få på til 2. For den giver 800 i standard, så giver den tech 2, giver den 1100-300 mere. Og CPU, den bruger 35 CPU. Og den giver 1100, hvad gør den anden, hvad bruger den? Den bruger 28, så den bruger mere CPU, det gør den. Så bruger den mere CPU. Man skal også lige finde ud af, hvordan man får mere CPU på. Der er sådan en skills, der er den her kapacitor, man kan få den op her. Men lad os lige finde, jeg bliver helt totalt skruforvirret, da jeg spiller her. Så gør det en ting ad gangen. Det var det der åndssvagt shield. Nu har jeg glemt, hvad det hed. Så der hvor jeg trænger også det, jeg trænger til pause, fordi jeg bliver skruforvirret af det her spil. Fordi der er flere hundrede forskellige ting, man skal sætte sig ind i. Nu dokker den skal ikke, lad nu bare være dokket der, fordi jeg bliver endnu mere forvirret. Blinker, helt blinker på min skærm. Jeg kan ikke nå mine alligevel på de strømmer lukker. Jeg kan ikke nå noget på 20 minutter af det her spil her. Så jeg skal bruge... Bolig skills, shield upgrades 4 skal jeg bruge. Så, og hvor er den? Nej, den der shield management fandt jeg 9 timer, kan jeg få 5% mere shield. 5% bonus. Der er sådan en, der giver mere strøm også, jeg kan bare ikke huske, hvad den hedder. Men lad mig lige gøre en ting ad gangen. Inner grid. Nej, det er måske den der capacitator management. Det er den der skill at recursives. Den skal vi have der. Den giver mere strøm. Mangler mere strøm hele tiden. Så må jeg putte den på, fordi jeg mangler strøm hele tiden. Så det tager lige 2 dage den der. Så gør jeg så ikke færdig med det her. Så det går, at vi skulle købe 14 dages mere omega-tid og få noget af det der op at køre. Sådan, jeg har så haft sådan en IB-konto resten af mit liv, jeg kan vende tilbage til. Altså det mener jeg er ikke tilbage i IB nu. Jeg er ikke tilbage i IB fuld tid nu, og skal sidde og spille flere tusind timer nu. Så jeg vil opsætte nogle 2 nye konti nu. Så jeg har 2 forskellige IB-konti nu. Men det tager altså også mange hundrede timer opsæt. Det tager flere hundrede timer at opsætte sådan nogle forskellige IP-kontorer og få købt de ting, man skal have skældse så. Altså nu har jeg heldigvis spillet det før. Så jeg vil rigtig gerne have lidt mere strøm, det mangler altid.
lad os bruge 2 dage på det, på den der åndssvage kapacitor, som jeg ikke kan sige. Kapacitor, jeg kalder den kapacitor, der er det ikke. Den er kapacitor. Kapacitor. Skal jeg noget mere strøm? Og nu har jeg glemt, hvad den hedder. Jeg glemmer det hele tiden. Så næste for jeg er nødt til at skrive ned på et stykke papir. Den hedder Shield Upgrade 4. Shield Upgrade. Den hedder Shield Upgrade. Shield Operation. Den er også god. Den giver 5% hurtigere tid. Det gør skibene. Det er altså også vigtige skills. Så lad os få den også op. Shield Management. Ej, fordi så loader den. Ej, den oplader det der shield 5% hurtigere. Det bliver også mere modstandsdygtigt, fordi man skal skyde mere. Og det giver 5%. Nu skal jeg noget shield upgrade 4. Der er mange skills, der er vigtige. Så men man kan ikke gøre dem alle sammen på en gang. Jeg skal også have alt det der simpel overprocessing. Den skal jeg måske have. Nej, vi skal have reprocessing. Den er også mega mere miner. Det bliver altså også nødt til at gøre nu. Det er vigtigt at have en skjold og alt muligt andet. Det er der, jeg laver mit penge. Nu tager på det der reprocessing. Den vigtige er en 5%. Jeg har ikke krigsænkt den, så på det der reprocessing. Den kan være færdig i morgen aften. Det giver 3%, og så kan man få det der simple orm. Nu tager gøre det nu. Det er det, jeg miner nu. Jeg kan bare ikke finde det igen, og så bliver jeg stresset der. Nej, den hedder simpel. Nej, reprocessing effektivitet. Jeg skal nok lige, ja, de to skal først. Og lige sætte dem op, så vi kan ikke nå noget som helst. Og lige zoome ud, fordi det bliver sikkert søsyg. Men jeg kan også lige stille, serveren lukker, jeg har ikke tid til, nu skal jeg bare stille kameraet her. Jeg har ikke tid til at fægte rundt med det åndsvagt kamera her. Så I kan ikke se, I ser ligesom, jeg ser uden briller nu, I kan ikke se noget, beklager meget. Men jeg må så lige ordne det her, for det er en del af mit, det er vigtigt, det der. For det er miner, jeg mister nærmest penge på, når jeg refiner. Reprocessing effektivitet. Jeg skal lige finde den anden hernede. Tror jeg er kommet forbi. Jeg gør det for hurtigt. Nu må jeg lige gøre det langsomt, for jeg kan ikke nå at læse. Den er der. Så må den løbe til at lave nu. Brug 2 dage på det. Før alt det andet der. Så det tager heller ikke 2 timer det der. Så kan vi gøre det der simpel over. Reprocessing på det op også. Ja, det betyder for eksempel, at man kan få sådan nogle Fleet Weekend Packs. Så 4 år, hvor man køber 3 dages omega tid, og så får man 20 planks. Så man kan købe en gang om måneden. Man kan købe sådan et sådan pak der til 3-4 euro. Og så kan man sidde mine 16 timer hver dag en hel weekend. Så jeg skal lige finde det igen, nu er jeg gået forbi. Jeg må lige gøre det langsommere.
skal lige finde den der simple over. Simple over processing. Det er pyroxer, skudite, væltespar. Sådan nogle ting. Gebunden skal jeg altid til for at hele op på level 4. Men det er færdigt allerede morgen aften. Klokken er 1 nu, lidt i 1, altså morgen aften om 30 timer. Og det er færdigt under 24 timer, det der. Simple over processing. Level 2. Og 3, og så den der level 4 tarm 4 dage, det kan vi lige rykke herop, men ikke helt op. Skal lige have level 3 også. Og så kan vi putte den ned under min accounting tab. 13 dage, jeg kan putte den ned under accounting. Nå, mining level 5, har vi ikke engang gjort den endnu. Mining, den giver 5% bonus. Hvordan sidder der dernede? Og det er så mining 4, gør man den. Hvad er der nu? Kapacitator der. Så lad os gør få noget mere strøm på det, så den der når under efter det der år. Ryk den derop nu, fordi vi mangler altid strøm. Så gør så reprocessing er der allerede i morgen. Og jeg to, og så begynder det der reprocessing effektivitet. Der er lidt ved at rode med det der. Vi har der 10 minutter tilbage. Lad os lige prøve at rode med det der feetings. Jeg skal jo være min skift lige nu, så må lige prøve at tage noget af det andet fra. Altså vi kan ikke putte den der, skal den her laser på. Og ikke unfit, lad nu være med det fis. Sæt den tilbage igen. Skal bruge noget strøm. Prøv at tage den der ikke on fit put offline. Og så prøv at tænde for se, det er ikke nok. Den bruger 87, den bruger tonsvis af strøm, der er så ikke nok. Så er den der armor repair, put den offline og tænde for laser. Man kan tænde det, put det på. Der er 60% mangler lidt mere, så vi lukker den anden ned her, small hull. Put online, sådan online igen, simpelthen noget andet der kom på. Armor repair. Armor repair vil gerne på. Lige prøve at putte den af. Nej, ikke putte den af. Så lad os putte armor repair på, for nu kører den, så
armor repair. Man kan ikke putte seal det der på. Skal man have noget mere strøm på? Put online kan ikke. Man skal bruge 28, og jeg har kun 0,0, så den kan du putte på, for eksempel når man putter på. Og den anden skal have meget mere. 33 der. Men det kunne man gøre, hvis man har den der capacitor management. Og der skal man add level 5. Put level 5 skal der om. Den skal være også op, for det giver noget mere strøm. Så den skal den så også op, men ikke lige. Må lige putte den op til counting. Den tager 12 dage, den der. Fordi så kan man så putte nogle flere ting på en skib. Så den er vigtig. Så clocking skulle jeg også bruge. Og nu skal jeg bruge den der. Shield capacitor. Bruger mindre strøm. Gå nu væk. Gå en svag vindue der. Nej, den der. Bruge 2% mindre strøm, så den er altså vigtig. Seal capacitor, den skal bruge 2% mindre strøm til den der seal booster. Så det hele er vigtigt. Nu kan jeg ikke finde den anden, og nu lukker serveren midt i det hele. Shield management. Vi finder shields. Det kan godt være længere. Det må vi putte level 4 på. Add level 4. Nej, fordi så bruger den når man tænder sealbooseren, så bruger den mindre strøm, men det er ikke sådan noget, det er ikke livsvigtigt nu. Så det tager en dag, og man lader få den op af her. Over min account, så skal gøre noget ved alt det der strøm og seal og sådan noget. På den der seal, der er noget, der suger strøm helt vildt. Så den bruger 2% mindre strøm. Og så lad os få ordnet nogle af de der reprocessorer. Lige gør 6 timer på den. Det er altså ikke særlig vigtigt. Den der, det er, lad os rykke den herned. Det er ikke særlig vigtigt at få 2%. Så lad os gøre de der reprocessing nu. Få gjort noget ved det der, når jeg miner. Det kan være færdigt allerede i morgen. Der. Om to dage på det der. Få noget på det, så få noget ud af, når jeg miner der. Nu lukker serveren om 3 minutter. Så har jeg brugt tonsvis af penge i dag, desværre.
købt Fitting. Jeg har også købt det der Battleship. 300 millioner. Købt alle mulige droner, millioner, 100 brugte milliarder. Hernede har jeg købt, den der jeg købte i går, købt 200 millioner her også, så det er 500 millioner. 600 millioner jeg købt. Nu lukker serveren her, så vi kan også bare lukke nu. Quit. Der er nogle bonus ting. Lad os quit nu. Så serveren åbner om team. Så hvis man oplader kameraet nu, så kan vi fortsætte. Vi lige teste, fortsætter lige på dansk efter med den der åndssvagt, jeg lige tester der. Så har jeg lige fået noget strøm på, så vi lige upload det her nu. Og så fortsætter lige, når den åbner.